Musik og det hele, nu håber jeg bare, det kører ordentligt. Hvad er den henne? Gården, den hedder... Forsøger at finde min søn. Okay. Og jeg tror, det er fordi, at vi skulle kæmpe med min mentale tilstand, inden det der lejerum hernede. Åh, jeg skulle prøve at klare ham så mange gange. Jeg bliver nødt til at spørge dumt, men hedder det min sind og ikke mit sind? Sinden, sindet. Jeg ved ikke. Men uanset, så velkommen til streamet. Der er nogen lige har tændt. Ja. Vi sidder og laver den episke jagt imod det her mount, man kan nå at få. Inden de ender ranked spillet i HOTS. Mathias har lavet... For fat i sin billet, både det episke mount også. Og nu fordi jeg har bestået ham rent bogstaveligt til at skaffe mig det her mount. Jamen, så ikke bestå mig med noget som helst, mand. Hvad? Så hvordan var det, du fik fat i det der Ultimate Chicken Horse, kan man spørge sig? Var det ikke via... I get your point alligevel. Var det ikke pakket ind i gammelt beskidt avispapir, så lige ned under bordet? Nej. I en skummel restaurant, så... Nå, okay. Men gider det bare. Okay. Og så tænkte jeg det så. Det ville være lidt sjovere at spille sammen. Ja. Det vi nu kan nå, i stedet for at du bare skulle sidde selv og kæmpe på min konto. Ikke fordi jeg er enig med dig, men... Du vil hellere bare selv sidde og spille på min konto. Jeg vil helst bare lade min konto være. Nå, men jeg tænkte på, altså... I sådan 10 dage eller sådan noget, hvornår stopper det? Jeg tror enten er det den 14. eller så den 16. Så er der ikke så mange dage nu. Jamen, vil du nok sige. Jamen, vil du så hellere bare logge ind med min konto og så bare sidde og spille selv? Nej. Det var det derfor. Du skal da selv gøre dig fortjent til de der rewards der, Christian. Altså, hvad fanden tror du, jeg har stukket dig for, Mathias? Sådan, så jeg kan sidde hæt på dig. Jeg troede, jeg skulle være del af dit aktive Twitch-chat. Det var lidt derfor, jeg havde håbet på, at jeg kunne få Andreas' konto. Jamen, så havde du ikke sat sig, at du selv røg længere ned. Det kan jeg godt se, men... Men jeg sad ikke spillet så hårdt, som jeg gør. Play hard. Eller et eller andet. Ja, så har du bare siddet fedt rundt med alle mulige mærkelige karakterer. Det er kun dig, der sidder og fedt rundt med alle mulige mærkelige karakterer. Så har du bare prøvet at få løbet ud af final. Jeg er ikke særlig god med Jaina, men hun... hun skal helt sikkert spilles. Det ser sejt ud. Okay, jeg er nede i bunden, så er det måske meget, der skal heal, tænker jeg. Ja, og mulighed. Det plejer som regel at være. Ja, og vi har lige main. Det er godt. Har du set Spotlight til den nye, så? Ja, det har jeg. Okay. Med div. Hvad siger du til ham? Det virker meget spændende. Ja. Og som du siger... han som en specialist, tænker du? Jamen på en måde, altså fordi... Altså hvis man tager ordets betydning support, så kan man godt minde meget om det, men support plejer som regel at nogen, der healer jo. Der er selvfølgelig også Tasser, der kan bruge skold i stedet for. Ja. Men det er lidt derhen af. Og det gør han jo ikke selvfølgelig, men... Nej. Men ja, han virker som en specialist, der buffer holdet. En... Det er meget spændende, faktisk. It's about damn time. Jeg vil ikke håbe, de buster min ass og tager morals. Det kan selvfølgelig også være, der en af deres, der gerne vil have morals. Det er derfor, de ikke har bandet ham nu. Eller hende. Ouch. Den er super varm, den der kop. Din kaffekop, eller hvad? Eller sådan. Ja. Hvad har du egentlig gjort med Mette? Har du bare smidt hende for derovre? Er hun til fest? Forestil dig bare, at hun står ude ved jeres der og bare prøver at ringe på. Ja, bare skru sig op for musikken, så ja. Overgår, så. Du har ikke tænkt på Mathias. Okay, der er... Bat nummer 2, kom ikke hjem. Jeg ved, om der er en, der nu... disconnecter eller sådan en scrap. Undskyld hvad?
Kan vide, om der er en af os, der er disconnected nu, hvor han ikke fik bandet. Det er Stine, du ser bandet jo. Det er du var klar, ikke? Rikard? Ja, det kan du godt. Bander healer. Det er bare sådan, det er lidt risky, fordi du er sidste pick. Ja, ja, ja. De har, de har de her tre picks til at tage Morales. Jamen, jeg får, de har kun to picks, før jeg får lov. Nå, har vi lukket Tychus ind? Okay, ja, okay, ja, ja. Vi har, hvad har vi, har to. Tyrion, ja, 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 så går det. Yes. Jamen, så er jeg Uther eller sådan noget. Uther. Jeg er næsten specialist. Ja, specialist eller assassin. Du vil se kvalitets... Du vil gameplay. Det ved jeg godt. Det laver yes. På all day, every day. Hvad sker der? Prøv at fjerne på for min næse. For min stol. Mm. Jeg har bare siddet på den hele dagen, så jeg er bare blevet et med den. Den smeltede jo fast til at sidde. Det er sådan træls med noget af det her stof, der nogle er på sådan nogle kontorstol. Hvis man sådan har bare hud mod det, så... noget af det begynder bare sådan at klø rigtig meget. Nå, okay, okay. Ej, jeg har jo sådan noget, jeg har jo sådan en læderversion. Okay. Så du vil være sådan... Så det klør ikke helt, men jeg er bare blevet et med det. Mm. Jeg tror ikke, min nye er så galt, eller galt til det. Men havde vi ikke samme kontorstol? Ja. Men du har en læderudgave, eller? Ja. Nå. Men min gamle kulturstol, den var meget slem til det, så hvis jeg sådan har kort shorts på om sommeren, så klød bare helvede til. Hvad fanden, hvad var din gamle? Var det også sådan en, jeg havde? Derhjemme, sådan en, med crop-ryklæden, der bare blev så løs, så... Jamen det kan godt passe. Det skal godt passe. Det blev lidt løs, så man skulle lige sådan skrue på den gamle. Ja. Og det... Ja, jo længere tid man har haft den, jo hurtigere gik det bare løst. Ja. Tror du, det vil være ranks, de folk, vi spiller med, de er? Overhovedet ikke. De er heller ikke en fed folk. The rank is just a number. Eller noget. Altså, jeg tænker, hvis jeg kan komme op i 10, så betyder det altså ikke særlig meget, for jeg er ikke særlig god til at spille. Som afgør, hvad mount man får. Men altså, vi nu vil også nyt system lidt ved at spille sammen, ikke? Mhm. Okay, jeg skal lige ændre noget. Jamen, for eksempel, altså... Jeg tror, Andreas skulle være lige så højt op som mig. Hvis det skulle være rigtigt. Og så skulle jeg selvfølgelig være længere nede, fordi jeg har også nyt systemet, men... Sådan er livet bare. Such is life. Ja... Så jeg overvejede lidt, om jeg skulle... Tag det bunden, eller? Ja, godt. Vi kan bare have pengene der. Ja. Så jeg overvejede lidt, om jeg skulle... Køb Overwatch i stedet for Twitch. Køb en bog. Overwatch, men ja, det er tæt på. Nå, jeg stemmer Siege. Ja. Køb begge, begge mand. Begge. Fuck, får jeg lavet penge eller hvad? Ja, sgu da. Ja, sgu da. Alle de her servicecenter money, så var væltet ind. Hvis du bare sad og lå. De fik alle pengene hernede. Og lige sætter det. Kan du lege med den altså? Skru en lille smule for musikken. Jeg skal jo ikke lige være sammen med her.
Det der musik, du fandt og sendte til mig den anden, var det noget, som der var du fri licens til at bruge, eller hvad? Nej, det er der ikke. Ah, okay. Jeg har fundet et billede med ham her dude broen. Ufra har jeg lidt mere komfortabel med. Mhm. Så jeg går ikke efter at løbe rundt og slå, og så får den der stun bygget op. Ja. Hvorfor altså, gør den her healing beam bedre? Jeg har ingen idé om, hvad man bygger op i det hele taget, så. Hvad så? Det mængde er, at hun får meget C-skade. Ja, hun står lige i skyld for hende. Ja, hvad er den første? Eller den øverste. Et der. Kom så. Hede bly røvhul. Så må hun til at tage det sammen, hvis det gør, hvad det øverste. Jeg kan bare komme zone til det hele. Working on it, even. Nå, mangler Reno. Hvad fanden? Hmm. Kom lige an. Bum. Jeg har også købt nogle ting, så. Typisk dem, de kan vinde, hvis de kan bestikke. Det siger du også klart den nemmeste måde. What? Nej, det er nu. Fuck det, I'm going in. Point. Little bitch. Oh shit, missiles. Oh. Fucking calculated, motherfuckers. Der er ikke meget liv tilbage, må man sige. Jeg har styr på det. Mm. Lucky, må man sige. Jeg prøvede at spille en kamp med Tyrell nogle dage siden. Hva? Oh, ja. Nej, det er ikke Tyrell. Hvad fanden var det så? Georgiana? Mhm. Det vil jeg bestille. Det gik faktisk særlig godt. Fedt. Hvad nok? Episk historie er virkelig godt. Jeg elsker bare den ragdoll, når folk dør i det her. Hvor holdet hende? Kom nu ned og fucking hjælp mig på de her lumpe. Så mønter ind. Er den betalt? Ja. Det kommer. Der sker ikke noget hernede, mand. Det er ikke hvorfor du brokker dig. Helt fredeligt. Ej, helt lovet, Rocky. Okay, hvor kommer han der væk fra? Fem af her til, hvis han. Han kommer ned fra, tror jeg. Jeg har ikke set ham her endnu. Men jeg ved ikke, hvor han tager henne. Det er der bare bag første væg eller sådan noget, tror jeg ikke det? Jeg tror, det er nedenunder jer. Mm, jeg tror ikke, det er nedenunder jer. Jeg er risky at putte det nedenunder jer, i hvert fald. Ja. Dude, du skal ikke løbe væk, jeg skal heal dig. Fuuuuck!
skal jeg kalde for dig. Nej, det er bare ikke helt der. Kan vi få nogen? Fik der 10? Fik et eller andet. Det er 11. De er 9. Så er det godt gå. Du er en good man. Det er lige så meget mandlig nu. Jeg kan stå og slå det på den, hvis det hjælper. Jeg ser det væk. Løb. Jeg skal lige have noget mere mana, hvis der... Oh shit, de smadrer vores mana. Brønd. Øv. Øv bøv. Mangler. Ah. Hvad? Så er det en færdelig kamp med Illidan, faktisk. Nå, altså han er... Jamen, han er rigtig god, han er rigtig god, det er ikke det. Jeg tror, det er fordi, jeg har taget den quest med ham, som gør, at hans angreb kan blive stærkere. Og så koncentrerer jeg mig sådan lidt for meget om at få den bygget op, fordi den er sådan så rimelig lang tid at bygge op. I stedet for at slås mod helte. Som jeg siger hver gang, jeg tror næsten ikke, det kan blive så tage de her quester. Ej, der er nogen, der godt kan betale sig med. Rainer kan godt betale sig med. Jeg er også begyndt at bruge den til Uther. Men det er fordi, jeg ikke har de andre måder at få mana på. Med det billede, jeg har. Okay. Jeg kommer. Det er godt. Jeg er lidt langt væk, men jeg kommer. I'll be there tomorrow. Absolut det der episke Uther-spil der, altså. Kan der være noget spørgsmål om, at Cloud9 har bedt om at tage deres team nu? Har du faktisk set Cloud9, de har lukket deres hold? Deres hold? Ja. Hvad? Det er lige godt det i dag. Eller måske i går. Jeg ringer og spurgte, om jeg vil stå for det, sagde nej, jeg har sgu ikke tid, og så sagde jeg, om så begyndte at lukke det. Og det sidste er ikke helt sandt, men... Det der, det bliver lukket. Var det ikke nogen af dem, der gjorde det godt? Det var den, der vandt sidste år, det der World Championship. Det var MVP, var det ikke? Sidste år? Jeg tror, det er MVP, der vandt sidste, og Cloud9 vandt forrige. Ej, sidste år, det var Cloud9. Det var derfor, man købte den der vågne ting der. Det MVP har vundet, det var her foråret, eller andet. Okay. Så de har også fået deres mount. No, hjælp mig! Okay, Healeren burde måske være med til at lave de der holdkampe, men han got time for that. Fuck! Okay, kom nu. Mhm. Det kan være, at jeg lige skal forsvare ham der Tigers der. Han har sygt mig. Tigers! You've pinged too much. Pinged to gange, mand. Næsten. Der var en... Ah, han er garanteret. Prøv lige at hjælpe ham. Jeg har aldrig været med, så jeg kan ikke klare ham alligevel. What? Så du lidt lever nede? Jamen, du skal jo ikke noget. Galt, mand. Jeg har taget en stor havre med, mand. Siger du bare, det er sådan rent symbolstikket, man har store hammer med? Ja. Sådan, så jeg bare føler, at jeg kan. Det bidrager med noget. Det er støjt. Han kan ikke slå nogen med de tøse sammen. Bare giv ham den her hammer, så tror han, han hjælper. Okay, så løber vi op toppen her. Okay, jeg skal måske løbe den anden vej. Kommer jeg lidt langt væk. Jeg er god for det pis, mand. Utheren er her. Uther is here. Som man siger. Oh no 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 no. Fuck! Hjælp mig! Heal! Jamen, healer også lige på cooldown, så måske undskyld. Det er noget stun ham lige, da han slår dig ihjel. Er du glad for at vide det? Nej. Nå.
skal lige have noget XP. Eller noget heal. Hernede nu. Hvor er det, vi kan tale? Det var mig. Vi har kun 6 mønter. Det kan være, at vi betaler med, mand. Ej, 4, mand. Går jeg betaler. Jeg ved ikke, dem alt deres pjat med. Turn into the blues. Ja, ham der, ham der. Jeg tror, der er problemer eller sådan. Jeg vil nok sige. Men vi er ikke helt blandt, hvad du mener for værdig. Oh my god, det var så... bad for. Jeg kan godt se, at jeg lige var en del folk op for at sige hej til dig. Motherfuckers. Ja, yeah, push den wave, så jeg kan push slag. Du har hjælpet mig. Ja. Jeg kan se, at du klarer meget fint. Den er jo op på tak. Har vi smadret hele deres første række af tårnen? Ja. Det går sgu meget godt lige nu. Mhm. Tror du bare det bedre spillere vi har, eller tror du vores holdkombination er bedre eller? Altså nu er du jo rank 10, ikke? Så regner du ligesom med, at du kan give dig om et taktisk overblik. Ja, jeg tror simpelthen bare, at de andre er lort. Oh shit. Oh my god. Det er lige hårdt nok der, Mathias. Du behøver i det mindste ikke at bruge skud på de to tårne, jeg tog op. Godt. Skal over den her, skal over den her. Pis, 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 pis. Nej, godt. Nu skal jeg se en til væk. Pis, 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 pis. I skal tage med mig. Remember me! Nå. Ah, pisse ned, jeg kan få før det ude. Fik jeg lige billedet sidst, så jeg lider op igen, når jeg... Ja. Når du dør? Ja, lige præcis. Men jeg havde ikke at tage den før det ude, så... Mm. Ingen ord. Ah, lad mig få det. Jeg tror, at jeg er på en anden playlist, det her. Er nogen, der er lidt lun på Mercury, der kan jeg se? Mercury for Briss? Hold op, man. Spillet kører ikke særlig godt lige nu, kan jeg love for. Altså, stream? Nej, stream kan fint. Spillet kører bare rigtig dårligt. Ja. Sådan. Kører cirka med 5 frames eller sådan. Det var også en præstation. Det var det. Sender stream ud i 60 frames, kan det spil køre 5 frames. Det er det, alle vil se. Det var det. Næsten en slow-mo Matrix-effekt. Jeg var også lige inde på en random Twitch-streamer i dag, hjemmeside eller Twitch-stream, eller hvordan man kalder det. Ja. No, no, no.
må jeg bare lige kigge på, hvad man så skrev. Kom her, sådan her. Godt for dig. Ja, er der mere til historien, eller var det bare, at det var inde på en tilfældig side? Det der var med, det var egentlig, at han havde ikke så mange seere lige der, hvordan, men det lyder meget til ham på sådan en. Altså, han så rigtig god til det, faktisk. Han er sniper. Hvilket spil? Overwatch. Nå, det er selvfølgelig ikke sagt. Bare sådan, at han spiller sniper. Jamen bare sådan en real life, han løb bare et sted. Beauty, eller hvad? Lå i en skov et sted, så lå bare... Ready to take the shot. Okay, ja. Ja, og så snakker jeg nemlig om, at han skulle i UFC til en klænkamp eller sådan noget. Nå. Men altså, han var også rimelig ovenpå med det der sniperi der. Altså, jeg er glad for, at folk tror, at der er potentiale i spillet. Jeg er ikke sådan helt selv overbevist om, at om man kan lave sådan noget professionelt i det. Det er lidt for casual på en eller anden måde. Ja. Men jeg glæder mig rigtig meget til at se den der competitive play mode, eller game mode. Jeg tror, den der kommer til at bruge mest tid på, hvis det skal. Ja. Fordi den anden, det er sådan lidt mærkeligt, at man bare hele tiden kan skifte held, når du dør, eller bare løbe tilbage og skifte held, og sådan. Ja. Jeg kan også se, at der kan være sådan en taktisk lag i, at du sådan... Men okay. Der har der været lidt forskellige dage. Der har både været... professionelt Counter-Strike, så jeg. Og der har der også været en anden... Dota 2 Major. Ja. Og der kommer HOTS turnering næste uge. I løbet af, der er Dreamhack næste uge, så der er nok også mere end HOTS. Okay, men... Er HOTS, er det ikke bare sådan slået fejl eller et eller andet? Jeg ved det ikke helt. Deres price pool er på en halv million dollars. Den er i næste uge. Det er jo ganske pænt i forhold til at spille størrelse. Ja, det er rigtigt. Men ja, det er rigtigt. Det er rimelig, så det er jo ingenting i forhold til Dota 2 og... Nej, specielt ikke Dota 2. Det er jo helt vildt, altså. Men ja. Der er hård konkurrence, må man sige. Mhm. Men det er spørgsmålet sådan, altså hvordan, om de vil kunne leve uden at have det som e-sport. Altså selvfølgelig gavner det, hvis man har det som e-sport. På en eller anden måde, ikke? Ja. Jamen, det er godt, men... Men jeg tror bare det der med, at det er en e-sport, og der er også bevist mange steder, at det som hjælper med at få nye spillere til os. Fordi der er mange andre spil, som ikke er e-sport, hvor man godt kan leve af sådan en free-to-play-model, men... Selvfølgelig, når det er et sted, hvor der er spil, der er e-sport, så tror jeg, det trækker lidt ned, at det ikke er. Jeg tror også selv, at Blizzard sådan ligesom havde forventet, at det ville blive... Det er noget e-sport. Ja. Prøv at, fordi, altså jeg kan godt se, at der er nogle af tingene, som virker. Har jeg hen imod, at de gerne vil have, at man skal kunne konkurrere i det. Jeg synes ikke rigtigt, det har fået vind i sejlene. Nej. Jeg ved ikke, det vil være... Altså jeg ved, at deltagerne er færre, end de er de andre to. Ja. Pricepoolene, men når der er færre events, men jeg ved ikke sådan rigtig... Præcis hvor den det står til med det. Altså du ved om sådan om det er nede på hvor det er sådan forholdsvis skidt. Skal til at gøre noget, eller om det sådan er okay for et nyt, eller... De sidder nok på nogle tal, hvor de kan se om det er sådan på vej op eller ned eller hvad fanden. Ja. Jamen jeg tænker bare hvis... Hvor mange år har spillet på banen efter den? Er det et år? Ja, et år. Okay. Noget du egentlig har fået det der emblem der? For et år. For igen på deres et års? Ja, ja. Ja, fint. Altså, jeg vidste overhovedet ikke, det var der. Det var bare en tilfældig, jeg så det lige. Jeg har en gave til dig. Ah. Okay. tak. Du skal forresten vælge en specialist til at se igen. Hvad der er færdig med dem, der er som Morales? Jeg kan godt finde dig. Ja, jeg kan godt forstå det. Jeg skal bande et eller andet. Det skal se. Hvad der? Det skal være en assassin eller en ja, eller en warrior. Ja, eller en tank. Hvad med ETC eller hvad med Jaina måske eller Illidan måske? Illidan måske. Vi har Jaina ikke. Jeg tænker bare Illidan er måske både god mod. Ej, det er godt. Hvis du synes. Det er bare det med Illidan er meget god mod de helt squishy characters.
I know. Men vi har stadig sammen med at spille ind. Så. Okay. Eller spiller ham. Velkommen til forresten, hvem end der sidder og ser med. Har måske to, der ser med. Eller så sidder du også bare og tjekker min stream ud, Mathias. Nej, det gør jeg ikke. Jeg sidder forresten og spiller sammen med main man, Mathias. Som ham herovre. Smukke elver kvinde. Mm. Sexy. De smukke elver kvinde der, og så bare det mest mandlige stemme. Ja, jeg kan se det. Altså din? Ja. Din, ja, det er dig, de har brugt til at indspille mange af de her trailers her. Mm. Sidste sommer. I en verden. Whoop. Så målet er simpelthen at ramme rank 20, så får jeg lov til at få et mount. Det kunne være rart. Rank 10, så får man et episk skin til sit mount. Den er nok ikke helt så sandsynlig. Men vi lader ikke haterne og sige os noget, vel Mathias? Altså, så tror jeg i hvert fald, at du skal til at arbejde for det. Men det er lidt... Du tager jo kort hjem her i morgen. Ja. Så tager du har lige 4 dage til selv at arbejde på det der. Men jeg har ikke så meget tid. Har du en computer derhjemme, du lige kan logge på med? Lige, Nej. I hvert fald ikke en, der kan trække spil. Tror du ikke Karns måske kan? Måske. Men lige lister den på der. Altså hvis det er, ikke, så skal der være velkommen. Jeg tænkte mig at tage hjem for at sidde og spille på din konto. Så. Det har du tænkt dig, men... It's gonna happen, man. What? Du er helt oppe i 35? Yep. Yeah, man. Det er det, jeg siger. Du er bare helt væk, man. Ah, ja. Men hvordan er vi på vej opad nu? Nu er det bare positive tanker, okay? Positive tanker all the way to rank 10, som man jeg siger. Jeg vil have fandme også sige, hvis jeg bare var freeporting. Okay. Ja, det vil du. Ved du, hvad jeg tænker? Vi har fået Timmy DK, han er kommet ind, og han skriver lige til os. Sko, hey, sidder bare og chiller og nyder lidt. Hot game. Og det, yes. Det kan jeg godt forstå. Det er et dejligt spil, lige at sidde og nyde lidt. Selvfølgelig med lidt mindre dejligt, når man er sådan på vej nedad eller opad i rank. Whatever man nu kalder det. Hvad hedder det, Mathias? Hedder det opad i rank? Det må man næsten gøre, når tal bliver højere, ikke? Jeg forbinder bare opad med noget godt, så man stiger opad, ikke? Tænker jeg også. Ja, jeg tror også, jeg vil bruge opad som positivt. Okay, på vej nedad. Det er mest alt fordi, at jeg spiller på de andre spil, hvor et ranking er normalt. Okay. Men det kommer også til at blive lidt mere almindeligt med det nye ranking. Kæft, hvor var det dårligt. Så det er, men det er meget hyggeligt, at lige sidder og både ser os, der spiller det, og selv sidder og spiller det måske. Jeg vil også sige, at jeg har selv prøvet at gøre lidt af det samme, men så bliver jeg faktisk forvirret over det, fordi der er samme lyde, man sidder og hører fra der videoen. Så det kan godt forvirre mig lidt, hvis jeg gør det. Jeg synes, så vil jeg hellere have de 5 FPS her i mit game. Min stream kunde, så. Det er mit tag på det. Nå, jeg plejer faktisk tit at se videoer samtidig med. Jeg spiller. Hvis ikke jeg streamer, selvfølgelig. Det vil måske være sådan lige multitasking. For meget. Multitasking overload. Fuck, man. Du kunne ikke lige sige en Sagara. Altså, hvis du har mulighed for det, så er der... Helvund. Nå, okay, du er helt deroppe. Så kom ned i midten. Ja, nu er jeg nede i bunden, så... Der er lidt et stykke... på midten, eller... Selvom lige en lille advarsel, om at vi skal passe på. Nu smutter hans episke healer her. Hvad laver du, mand? Så står der healer, det er mini, der står tæver på. Godt nok provokerende. Anden, hun går jo helt amok, den der. Kan du tage en, eller skal jeg lige hjælpe lidt? Nej, overhovedet ikke. Skal jeg lige ned og hjælpe lidt, eller? Men det er også det der med, at hun kan kaste nogle ting på en, der angriber en. Så hun bare kan være langt væk og sådan noget. Mhm. Hun bruger så til gengæld rimelig meget, men stadigvæk. Er han invisible her? Det er bare en stopper på pushen her. Ja, men se hele mig. Tag hjælp.
prøv lige på at ramme ind med mit attack. Det gik ikke. Fuck. Fik ham. Ja. Længere mærke til. Det var så easy going. Der bliver noget, der er trippier. Hey, vel, du må ikke tage den her. Please. Så nej, skal jeg have den her. Ah, alt. Okay, du går op og samler trippier ind. Ja. Er nu det her? Har du lige overvejet, jeg kan ikke huske, om jeg spurgte om det før, men har du overvejet at se den nye Ocean Warcraft film? Pas, det kunne godt være. Åh, oh shit, men jeg har... Godt, du fik den. Det er ikke noget, jeg har fået mange overvejelser. Hvad er det nok? Okay. Sådan der. Skal til væk. Det siger spørgsmål. Du selv. Jeg har styr på det. Det siger du godt nok. Jeg har styr på det, en Chrome. Altså, måske skal vi tilbage til basen. Jeg synes ikke, jeg har så meget liv lige nu. Eller mana. Hvad for en held spiller du så, Mr. Timmy? Er det måske også ranked, du spiller, eller bare quick match? Jeg kan godt også fortælle dig. Løb top. Jeg er top, man. Der er trippet. Nå, Timmy har åbenbart været set den nye Warcraft-film. Han siger, den er fed. Okay. Men så må man jo hellere stå på ham. Selvfølgelig. Siger du til mig en lyver noget? Men det gør du så lige præcis ikke. Ja, nemlig. Okay. Kom her. Please. Jeg må lige healere en gang. Så lige... Nå. I came in. Okay. Er det som haft et lille uheld i sin bukser, eller hvad? At, skal jeg eller andet der? Det her hold alligevel, altså. Hvad fanden foregår der? Så er du ready. Er du ready, Eddie? Skal lige nå at blokere den her lidt. Ja. Held og lykke. Kom her. No need to worry, Mrs. I'm there. For helvede. Så pons nu, hvad fanden? Er det pong, eller? Jeg tror ikke helt, det er det, det betyder. Kan du lade mærke nummer, der lige kom der? Det er bare English mod for at du speak it. Åbenbart ikke. Ej, det er jeg bare på. For helvede til det. Ja, det bliver også nok bedre i XP og du. Er vi der? Ah, så gælder det ikke. Selvfølgelig ikke så godt så tidligt, kan man sige, men... Der er ikke flere levels endnu. Kun et halvt. Plus lidt ekstra. Mm-hmm. Men er det fordi, der er en lane, vi ikke lige holder, eller? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er fordi, vi bare døde en masse der. Hvorfor også bare lige sådan... Jeg kommer med. Oh shit. Jeg kan ikke hjælpe det, hvis vi er den i. Så går der ind. Okay, faktisk. Oh shit, okay, det er faktisk. This is getting dangerous, som man siger. Bare push på en i stedet for. Du er helt tilfreds? Nah. Jeg kan ikke kalde, at vi skal fyre efter det objekt der. Så okay. Pusser lige bare ud med det samme. Why you not heal me, man? Nej, jeg er ikke særlig pænt, det der folk. Kuk. Det er sikkert der. Okay, det ser ud til, at vi holder det okay lige nu. Nå, han Timmy var åbenbart rank 16 sidst, han spillede, sagde han. Okay, jamen Så han også, så er du på vej til at få et mount, når de laver rank-system om her. Åh, ja, du kan blive med. Et epic mount. Op mount. Til at sige, at
Det er bare sådan, man er ikke på vej, man har. Man skal, ja, men okay, man skal lige holde ranken indtil den tidspunkt kommer jo. Ja, man har 6 dage til at falde, og 5 rang eller sådan noget. Det er jo nærmest umuligt. Det er ikke det, du tager at bruge, men okay. Men du har typ det, at du præsterede at gøre på en aften, det var 5 rang. Ja, drenge, kom nu. Skal Valder bare dø? Det er sådan en farlig løgning. Lige nu, jeg gør. Så er det sådan en push it, push it! Altså, please. Jeg vil mærke til det episke heal, der lige kom. Charge den. Okay. Jeg er i gang. Hold okay. Det var godt det der, det var godt. Chrome, hvad laver du? Engage af Chrome bare. Ah, nej. Okay, jeg går på en, jeg går top. Men ranksystemet, kommer man for til at minde lidt mere om sådan StarCraft og sådan noget? Hvilket også tror jeg godt. Ja, det gik også om, at det er sådan, du har alt for nemt ved at komme i højere. Yes. Ja, det er underligt lavet, rigtigt. Det virker i hvert fald ikke som om, at det ligesom er kun eliten, der er oppe i den øverste rand. Kom igen med, I got you. I will heal you for life. Det, jeg synes, det skal være. Men så bliver det til gengæld også umuligt at spille sammen med folk, hvis der er for store altså, mellemrum mellem dem. That's right. Ja. Så må du lige get good. Er nogen, vil sige. Eller du må get dårlig. Det er næsten den nemmeste. Prøv at tænke på, hvis du først går op til 20, mand, og en kast. Jeg vil bare nå at bruge et ganske pænt skab. Men så vil vi jo heller ikke kunne snyde dig op, som vi jo har gjort nu på en måde. Ja, nok ikke. For helvede, hvor er mit hold henne? Vi lige her. Vi siger, mand. Papa siger. Oh shit, okay, nu er der flere folk. Hop bare på vej væk. Kom, please. Okay. What's wrong with you? Jeg ved ikke, hvad der er, hvad der gælder med hvem. Bare lidt sur. Er det bare hold generelt, du tror, han er lidt sur på, eller? Det er også spiller han sikkert bare dårligt. Jeg tror, det stikker dybere end det, der måske hans far, han har været lidt skuffet over. Han aldrig var der. Han var bare en tid. Hvad papa? What you do? Please, papa. Lige jeg gider, så han spillede med sin papa. Og så fiede han bare. Så det var horror story. Hans papa? Ja. Okay. For helvede! Nå. Så er det bare lige en velkomstkommissé der til. Wreck-a-world og... The Carol og noget. Hvad Timmy, spiller du også Overwatch så? Eller hvordan ser det ud med dig og andre spil for Blizzard? Hvad laver du også bare? Apropos dig og dit Overwatch snakker om e-sport, så jeg tror faktisk også, at hvis du bliver med Roske over, hvor svært det var at få e-sport op at køre med StarCraft 2. Det tror jeg, ja. Gjorde Roske over. Men de fik det da op at køre. Ja, sådan okay. Det er jo ikke særlig stort, altså. Ja. Jeg tror, de vil tage deres boss. Ja. Yep. Okay, jeg tror, det de kan klare det. Okay, du har evidence. Mhm. Okay, han er spiller, han er team åbenbart også på alle. Eller stort set alle bliver så et spil på nær StarCraft. Okay. Jeg tænker, dem der spiller StarCraft, det må også være sådan lidt mere dedikeret for.
tror jeg. Ja, den er måske rigtig nok. Altså, de er jo fokuseret på at lave det sådan lidt mere i casual sådan noget, og sådan, altså ved at lave sådan noget co-op-kampagne og sådan noget. Ja. Og så meget folk fedt at prøve en gang. No. Fuck it. I will never stop fighting. Never. Så har faste cooldown, det lyder godt. La da da da. Men jeg ved faktisk, altså jeg synes faktisk, at de har prøvet at lave Starcraft sådan mere hardcore på mange måder. Pas. Prøv at komme og slå. Kom og slå den der. Ja. Okay. Så du sagde, at min hammer ikke gjorde noget? Den heller ikke. Det gør den heller ikke. Kan du ikke forestille dig, hvis det bare sådan, du ved, de der puslige hammer der, der bare siger sådan en bold, når man slår med den. Hvad er det sejt? Skal den ordne vigtigt? Ah, tak. Thank you. Man har kun 5 af dem, så er sej. Okay. Der er en der. Skal vi sammen? Nej, nej, nej. Jeg ved ikke, hvor de andre er, så det er rimelig risky. Om den måde, de prøver at gøre det med hardcore på, så er det bare under at uddybe det. Det er egentlig, hvad de har lavet forholdsvis mange enheder efterhånden, der har sådan aktive abilities, du skal bruge. Mm. Det var der ikke så mange af i starten. Og det synes jeg faktisk også er fedt. Ja, jeg er faktisk... Nå, du kan godt lide det, jeg er faktisk glad for, at det ikke er så mange af dem. Nå. Oh shit. Oh shit. Jeg er glad for de spil, hvor at der er flere knapper at trykke på. Jeg synes, det giver en ekstra dimension, man kan gøre. Ja, det er rigtigt. Kan det godt gøre. De gode kvalitoren. Det kan det godt gøre, selvfølgelig. Huleden var lidt, at det bare sådan voldsomt favoriserer sådan unge spillere, fordi de er hurtigere til sådan noget. Jeg kan godt sige, man behøver ikke nødvendigvis alle folk sådan, hey, old papa skal også være med, men altså. Jeg kan godt lide, hvor der kan være nogle e-sportspillere, ligesom har en længere karriere end bare sådan, og nu er du 22, så er det time to retire. Mm. Jeg ved ikke, det er bare at stå op og lave sin daglige fingerøvelser eller sådan noget, og så... Jamen, det får jo langsomme reflekser, altså. Det vil ikke gøre så meget ved. Skulle det, skulle det begrænse. What? Så længe du er klog nok, så... så længe du er klog nok. Så bliver så reflekser ikke langsommere, det er bare intelligens. Så tror jeg ikke, at det er... hastighed og reflekser, der skal holde dig helt tilbage der. Gør lige en demo her. Blinder ham. Oh shit, så laver ham nær. Klar? Ja. Åh, oh, for en tidsbob. Okay. Ej, det er jo sjovt det her. Nå. Hjælp mig. To get the fuck out of here. Klar. Fuck det, drenge. Men altså, så længe det er sådan nogle aktive abilities, der ligesom giver mening. Ikke det bare sådan en, der bare er... Så det var jeg faktisk også ked af, efter jeg sådan havde holdt min hotspause efter... efter alfaen. Mm. Der havde de også gerne en del af aktive for Heroes. Så er det ked af. Det så jeg gerne, at det er mod blod. Men det er nok også fordi, at i League så plejer jeg også at spille med det aktive item. Så det føles bare naturligt og, og heller ikke mere end 4 knapper at trykke på en eller anden. Okay. Er du et frit hjul i hjernen? Jeg siger den over den her. Bare 4 faktisk. Der. Nå, nice. Men lidt det der med, altså du ved, jeg kan også se det der argument med sådan, hey, for det giver bedre, det giver flere elementer, ligesom kan adskille gode spillere. Spillere laver fra, folk, oh my god. Men, jeg tror ikke, vi kan tage den alene, men sådan de der tilfælde, hvor det bare sådan, er åndssvært ting, man skal sidde og holde sig ved lige, for ligesom at tingene godt optimalt, det er sådan lidt træls. Altså for eksempel det der med sådan, er du hurtig til at sprede de her arbejdere nok, sådan så at de... Pyster optimalt, det er sådan et, det er lidt en ligegyldig ting, det er ikke noget med taktik at gøre det her. Mm, så, ja, det er det. Du burde den bare sig selv og styre dig. Men det var meget det der, for eksempel gjorde så ved etteren. At man skulle lave sådan noget, fordi pathfinding var så dårlig i det. Så derfor var det vigtigt, at man kunne styre sin ene rigtigt, så de kunne counter godt. Hvor fanden blev han af? Nå, han er der. Skåne, man.
Han blev omsat den her mumie der. Nå, han der. Nå, han hopper derind. Klar til at beat his ass up. Jeg har ikke prøvet. Jeg tager ham. Jeg ved ikke, hvor han er den. Han er der. Prøv jeg opad? Yep. Prøv. Opad han. Han hopper. To be honest, ooh, I got him. A killing shot. Beautiful. Jeg tager det også, boss. Let's go. Spiller du så også Blakethorn, Timmy? Det er også et gammelt Blizzard-spil. Hvad er det? Et gammelt 2D action adventure-spil. Sådan okay. Okay, shman. Fantastisk. Han er blevet banket. Han er bange. Det er sådan en hustervold det her, tror jeg. Vi finder de her to Siege Ogres, ikke? Så kom vi ind til dem. De ligger jo lige her ved det hus her. Ja. Så er den ene bare lavet på knæ, bare bønfaldende. Bare, no, please don't kill me. Jeg forestiller mig bare, at den anden bare tæskede ham. Sådan en hustervold-agtig noget. Det er faktisk her den anden dag, at... Det er lidt messed up. Der er en anden pige, der er noget pakistansk, muslimsk, et eller andet fat noget, hvor at hun havde fundet en anden herre, som hun så gerne ville giftes med. Ja. Og der var hendes familie meget imod det. Ja. Så efter noget tid, så sagde jeg bare, fuck det. Så skal de også have et ordentligt bryllup. Ja. Og så var hende pigen sådan lidt, det lyder lidt for godt til at være sandt, det der. Ja. Så, oh shit. Ja. Kom on. Men fair nok. Ja, det er lige godt. Jeg skal bare have noget liv. Nå. Så skal vi lade. Men fair nok. Tag sig imod det der, og så tager hun hende lige hjem for at besøge den her familie, som hun må stå af fra, som 18-årig eller sådan. For det er jo med ham der, gutten nu og folk skal i. Ja. True love, som man kalder så, det. Så det familien gjorde, det var bare, at de fandt hende til en seng, og satte bare petroleum ud over hende, og ja. Satte ild til hende. What? Okay. Og så døde hun bare det åbenbart. Så det er sådan... Jamen fucked up. Yeah, man. Ja. Men det var åbenbart sådan hele familien, der havde teamet op om det. Så dele af familien havde ligesom... Kom op. For helvede. Nå. Det der familien havde fik ligesom stået ude på vejen og holdt folk og naboer og sådan noget, der kunne høre en skrige. Nå. Ude af huset. Tror du skulle til at sige, at det stod på vejen og hæppede eller sådan noget? Det sikkert også. Det lyder rimelig fucked up. Det er lidt fucked up, når man går så meget ved familiens ære og sådan. Ja. Hey, det skader så meget, at den her ene person har gang i, så vi bliver sådan meget nødt til at slå det ihjel, altså. Det er bedre. Så sagde de, så sagde rapporteren, der skrev det også, at selvom hun havde tilstået det at have dræbt datteren, så var der chance for, at hun ikke modtog nogen straf. Fordi det var et eller andet specielt sted i Pakistan, hvor at, der så de lidt let på sådan en ærestraf. Ja. Okay. Så var sådan lidt, what the fuck. Det kunne selvfølgelig godt være, at datteren bare havde pisse 12. Det var noget helt galt, mand. Politiet vidste bare, at du var 12 år. Ja, så skal man lige lov til ligesom at... Ja, jeg kan forstå det. Vi dukker lige øjnene. Ja, okay, det er rimelig fucked up. Heldigvis lever man ikke sådan et sted, må man sige. Okay, Anubi, han er rimelig aggressiv, kan man sige. Men han elsker bare at dø. Det gør han, men han har bare en af dem. Hvordan will not happen today, kan jeg fortælle dig. Sådan er det bare. Når Uther han går mok, så er der bare ingen kære mor. Okay, så Falsted døde så lige, men det er sådan lige meget. Han tæller ikke. Oh shit. Hey bro. What up bro? Kill that fucker. Please. Godt. Læg min død der forgæves. Altså jeg vil sige. Nu får vi de Timmy han var åbenbart lige fraværende et kort øjeblik. Men han spørger hvor lang tid. Bliver vi med spille i aften? Hvor lang tid vi bliver ved? Ja. Yes.
Indtil at jeg nærmer mig rang 11, så stopper jeg. Så er det bare, hjul bare stikke ud. Yep. Jeg tror ikke, det hjælper, hvis det er sådan en midtkamp, og du vil have tabe. Men, Nej, altså. Bare sådan, jeg er væk, jeg er ude spillet, men I ikke sætte mig ned. Hvis jeg har under 100 point tilbage, så er det bare no-go. What? Mm-hmm. Må de tage sammen. Oh, det går da faktisk sådan godt lige nu. Jeg har ikke rigtig tid de næste par dage. Okay. Jeg vil lige sige, at... Jeg skal hjem, og så skal jeg spille til eksamen. Hvornår tager du hjem, er det i morgen? Ja, okay. Sådan tidlig. Jeg vil sige, at jeg skal tidlig i seng. Så jeg ikke bliver ved hele natten. Jeg skal arbejde i morgen. Jeg vil gerne lige spille nogle spil mere. Jeg skal prøve at se, om jeg kan komme op i rank. The Desperate Battle. Det er jo bare et boss for os med dig, det er. Jamen det er derfor, du lige må logge ind med mit kodeord. Blip, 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 blip. Og så lige sidde og spille lidt. Som man siger, lige tage den over derfra. Hvor er det værd med at kæmpe fisk? Jeg kan ikke finde noget af. Nevermind. Vi kan jo... Fanden, var han også derovre? Okay, jeg prøver lige hurtigt at pushe den her. Det er meget risky, men jeg kan lide det. Risk. Nice. Skal du bare sætte dig ind? Ja. Jeg skal spille nok lige nogle kampe nu i hvert fald. Jeg skal lige... så længe vi selvfølgelig ikke begynder at tage for meget. Jamen Mathias vil gerne blive på rank 10, så han får det epic mount. God damn straight. Jeg forstår ikke, hvorfor Andreas ikke skynder sig at skrive tilbage til dig, sådan så han lige... Altså han får også højere rank af det. Ja. Han har nok andre ting. Oh fuck. Men hvad er det, han... Han er ikke så opgivet nok. Så det ikke han laver. Hvad er det, han... Please! Please! Aktiv voldtægt! Aktiv voldtægt! Oh. Aktiv voldtægt? Hvad fanden skal det ellers være? Altså er det fordi den er i gangværende eller hvad? Yeah. Eller bare sådan en passiv voldtægt? Vi skal have sådan et... Skal have et safe word? Ligesom de der... det kunne også være, at jeg skulle aftale et safe word med ham der... Det der tool der. Sertool, ja. Den går ellers bare mokkant. Og så skal vi nå for... Åh, kan vi nå at stoppe ham? Ja, det kan du godt. Så han healer. We got this. Ja. Ah, men det er så synd for ham. Altså, det er jo næsten synd for ham. Okay, skynd nu mig lige tilbage og defend. Hvor er det beautiful lige nu. Det er sådan for 2 år, det går også godt. Så slår på vores Nexus, eller ikke lige... Hvad din definition er godt af. Er det sådan nogle, du ved, sådan lidt sådan en mild, sadomasochistiske slag? Skal vi fandme også have den her? Kom så, kom så. Okay. Go. De har kun én mand nede. Det skulle da pisse lige varer, mand. De bliver alligevel presset ind for siderne, fordi at vores minions har den der, eller deres minions, har den der curse der. Ah. Det kan sagtens være for den her. Men det er selvfølgelig bare at se igennem det, og så bare tænker, fuck, jeg vil gå op og tage. Jeg kunne lage det med tydelig betalning her. Okay, skal vi hjælpe Chromi her? Ja. Jeg ved ikke helt, hvor jeg... Åh, shit, vi bliver bare... Hold jer tæt på os, sådan der. Det er måske lidt kold huden, vi er begyndt at engage faktisk, når jeg tænker over det. Han snakker jo. Jeg er næsten ingen liv tilbage. Ja, ham der er heller ikke færdig. I fik servicehul der. NOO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 
Okay. Timmy siger, at han gerne vil spille med os, når vi kan spille, men... Så problemet er, hvis vi prøver at spille der i Hero League, så der kommer højst af to mand, jo. Quick play, kan man da bare lave så mange hold, man vil, eller sådan. Chromie, get... Oh, det er fordi, det er jo vigtigt at få de her mounts, hvilket du er klar over, at de ændrer jo ranked-spillet. Ja, om ikke så mange dage. Hvad laver Chrome jo? Ja, vi skal gøre det. Prøv at lave hånden i en anden, der var 1000 allerede er. Halvvejs til munden. Halvvejs til munden? Prøv lige sådan, jeg kan stadig nå at samle min raket. Nej, det kan jeg ikke. Hold i munden.
tilbage og høste noget korn, eller fandt ud af, hvad jeg også lavede i det. Hørte på at... og vinde det der kæft fede kæft space, jeg ved ikke, kan det. Jeg er faktisk nede i det der nye træningscenter i dag, lige når jeg ser det, det åbnede åbenbart i dag. Ja. Var det der, du havde fået med det, måske? Yep. Var det godt? Det var meget fint. Jeg havde Mettes også meldt sig til. Jeg så, hun likede et billede af, ja, af deres åbning. Det er fordi, der var nogle af de, de folk, hun godt kunne lide, der havde gode hold. Det er Fitness.dk, der ligesom rykker med over det nye her. Mm. Der blev lavet dertil. Så der faktisk rykker med derovre. Okay. Hvordan var det, du havde fået gratis redskabet? Ah, nej, jeg har fået et, sådan et livstidssæt, hvor man så får det til 100 kr. I måneden. Okay. Så det er jo meget vildt. Ja. Eller, er det ikke standardpris? Meldpris er sådan 250. Ah, okay. Så fucking hjælp der nogen. Det er helt tabt der. Stammer man, prøv lige den der gun. Fuuuuck. Okay, nu skal vi se væk. Ja, det må man nok se. Det kunne også stå der live, måske du har ham sidst også. Nej, Falstad han er der. Nej. He got this. Oh shit. Okay, vi skal se væk. Han er sadetul lige der. Du er ikke sadetul. Ah, jeg tror ikke, du er klar, den er du. Nå, det tror jeg. Jeg fik lige et halvt sekund ekstra der. Nå, okay. Svær ikke, den gik ikke, du. Jeg synes ellers, vi havde potentiale, men den sidste kamp der, den ødelagde bare det hele. Jamen, det var et rigtig dårligt engage, vi lavede det sidste, ja. Mhm, især fordi, at vi ikke rigtig kunne stå bag tanken. Jamen, det virker bare, som de bare sådan fik os fra siden.